hvis du er maden er enormt vigtig, når du er kold. Faktisk er det sådan, at din krop forbrænder enormt meget energi bare ved at sidde i sofaen. For nogen vil det endda være som at løbe et maraton hver dag. Derfor er maden så enormt vigtigt for, at du kan få energi og bevare den energi, du har til at leve et aktivt liv. Det er vigtigt for at kunne opbygge muskler og bevare de muskler, du har. Og det er rigtig vigtigt for at undgå infektioner og indlæggelser. Hos os i Sundhedscenteret kan du få et forløb med diætist, enten på hold eller individuelt. Og vi vil glæde os til at byde dig velkommen.